Kom ikke ind. Nej. Og hvad gør jeg så? så? Du kan ikke klemme på øjet. Han filmer nu. Jeg kan love dig for det. Du skal lige blinke, ellers så kommer du ikke rundt. Blink. Blink, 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 blink. Blink nu. Blink nu. Thomas, har du kontaktlinser? Er det ikke kommet ind? Nej. Det er det. Det kan være, det sviger i øjet. Nå. Er det ikke ind? Nej, jeg tror, den hænger udenfor. Du bliver her igen. Men hvis du... Ja, jeg synes, det skal gøres igen. Så skal du holde op med at mere og mere. Ved du hvad er I? Du skal ikke klemme på øjet. Du burde simpelthen klemme på øjet. Jeg griner nu bare. Det er ikke dit øje. Hold kæft, jeg så putter linser i øjnene hver dag. Au for det. Linserstil. Nej, jeg kan nå, jeg kunne se, det ligger der. Du fik det der ind. Nej. Thomas, ikke pille sådan i det. Så giver man så let ikke få det ud. Slap dig af, Thomas. Hvorfor slapper du ikke bare af til at længere? Ej, jeg er helt panik lige nu. Ja? Har du også mas? Det er måske ikke lige så voldsomt. Du er altså også syg i hovedet. Tager du billeder af mig nu? Tager du billeder af mig? Det er en Candice, hvad hjælper det? Candice? Du er en Candice. Kom nu, så prøv at flytte den der. Er det en, der kan komme og holde hans arme? Prøv så at slappe af. Prøv at slappe af. Ja, du skal glemme også. Hey, du glemmer jeg også. glemmer overhovedet ikke. Jeg prøver på at tage dine øjne fra hinanden, for så kan jeg jo ikke. Gør han også Ja, noget? det skal jeg selv gøre det. Det skal jeg selv Gør gøre han det. også sådan, når du gør det? Nej, ikke så voldsomt måske. Jeg kan jo ikke til det. Okay, den var ikke god, den der. Det var ikke god, den der. Det ved jeg godt. Lille, prøv lige at hente den i min iPad. Hvorfor det? Kom så. Prøv nu lige. Kig op. Kig Du op. kan ikke tage det billede også, vel? Nej. Det bliver bare en Snapchat. Har du Snapchat? Det er ikke det. Har du Snapchat? Kom nu. Det er det, du ved til. Prøv nu at flytte den hånd der for satan. Det er ikke så med den lille billede. Det kommer ikke ind, gør det? Nej. Det ligger ude på. Hvorfor må jeg ikke holde ved det øje? Fordi du klemmer ind af. Man kan sgu ikke klemme ind på et øje, mor. Nej, jeg klemmer opad. Sådan her. Gør du igen? Jeg klemmer opad for at få det til at holde låge. Så er jeg snart ikke våd, eller? Ja, det kan jeg godt Det med. er bedst for bare lukket. Ja. Når det bare er låget, så skulle det ikke komme ind. Nu gør du det fandme. Jamen så åbn dog. Og du skal ikke skyde for hurtigt ind, så du tror, at det kommer hurtigt ind. Så tager bare med hjem med. Kom nu for helvede. Det skal du også gøre 2 gange om dagen. Ja, det ved du godt. Ja, skal jeg? Så skulle du gå nok til at prøve at åbne det ordentligt. Så kom det. Så du lidt trisse? Ja. Ja, det var godt på dig. Det var sejt. Var jeg god? Så var du god. Var jeg god? Jo, du er god, Thomas. Det kan vi ikke. Så kan jeg godt slukke det op.